nu. Hvad så? Velkommen til SKCRL. Ja, han har bedt mig om at lave en for i dag, så ja, Ja. det kunne jo blive godt. Men i dag skal vi spille lidt Rocket League. Skal vi bare vælge det? Jo. Hvad skal vi spille først? Vi skal spille... Kamp eller? Vi skal nok spille noget komp, så ja. Du PL. 3 eller 2? 2-2. Okay. Yes, girl. Ja, okay. Jeg laver shoutout til min ven her, SK Community. Så ja, du gør sådan, at I tjekker hans... SKCRL og Ja. subscribe til SK Communities. Ja. Jeg laver sygt content hver dag. Der kommer 1-3 videoer ud, så timer den lidt ud. Ja. Måske vi skulle begynde at lave en rutine. Mm. Det går. Ja, okay, jeg har... Eller, jeg sagde, jeg havde... Er du klar til at fuldstændig dominere de her mennesker? Eller ikke? Desværre kan vores videoer kun pakke så mange gange, så skal vi øve på det. Og hvis I har nogle gode forslag til Vi ikke kan nå at komme særlig meget i gang. Hvis det er derfor, så er det fordi, at vi har ikke et abonnement på Følg. ja. Jeg har i hvert fald ikke et af dem, så man kan få mere. Hov. Så vi får tiltag, indtil vi får det. 2 Jeg kom til at... matches på det. Ja, tak. Så du ved godt, vi ikke er så meget, men vi arbejder på at læse op. Så hvis du gerne vil hjælpe os med at gøre vores video længere, så subscribe til os begge to. Så Ja. der kommer meget mere content. Og skriv i kommentarerne nogle gode camera settings. Næste gang, vi skal spille lidt Among Us måske. Ja. All videos. Nice, nice. Ja, vi har begge to faktisk. Det var da ret godt play, det der. Den har det bare ikke på i highlight. Ja. Og jeg er på ting her, så Mm, det er mig, mm. jeg ikke så spise lavn. Hvorfor faste lavnsbold egentlig nu? Nå jo, er det ikke februar, det er faste lavn? Jo. Jo. Nej. Okay, hvis det havde været selvmål der, ikke? Okay. Ja, nej, du har i centret og... Nå jo. Når jeg rammer... Jeg ved ikke, om nogen af jer derude også har en kalender. Ellers så må jeg meget gerne skrive i kommentarfeltet, så finder vi ud, så jeg måske på det. Og vores Discord. Er nede i kommentarfeltet. Nå jo, når jeg rammer 10 subscribers, så giver jeg min Voltake og min Samurai væk. Så stay tuned. Ja. Nice, nice. Og en heldig vinder. Og vi spiller stort set alle spil. Jeg spiller Valorant, Among Us, Rocket League, Fortnite. Jeg spiller ikke særlig mange. Jeg spiller kun 3 spil. Rocket League, Among Us og Roblox. Det er så ikke særlig meget. Og jeg Roblox også. Nå ja.
Hvad laver jeg? Jeg prøver at få et wave dash, men... Nej. Bomb virkede ikke, og ram virkede. Altså, vi kan godt nå at tabe, men... Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lagger så meget. Ja, jeg er tilbage. Misset. Okay, hvad er det? Ja, okay. Ja, okay, det er godt, det der. Det er nok overtime. Størst sandsynlighed overtime. Jo, my bad. Okay, du har. Det må... Den er til dig, du. Nice. Bombet. Nice. Let's go. Min replay, den er brokket. Den står bare der, hvor jeg blev suget ind. Så ja, vi laver mange videoer sammen. Ja, cirka. Lad mig lige se, hvis... Ja, sådan der. Ja, det kan vi godt. Orange monsoon. Jeg ville have en titanium white, men det fik jeg så ikke. Jeg har komp. Ja, tak. Nej. Altså, jeg troede, at ham der AFK der, han ville ramme den. Okay, jeg har... Ja, okay. Ja. Jeg stjal lidt clear. Nej. Ja, okay. Chill, man. Okay. Han fik et most eller et eller andet. Hans MMR er... Han er diamant. Han er diamant, jeg har. Altså, jeg er diamant i 1v1, og jeg kan ikke engang finde ud af, at... Nej, jeg er platinum 3, fordi jeg er ranket ned. I 1v1, og jeg kan ikke engang airdribble. Eller jeg kan godt lidt, men altså... Ikke særlig godt. Det var et andet mål.
Let's go. Ja. Nice, nice. Okay, okay, det skulle jeg ikke have gjort. Nice. Sådan der. Jeg har. Ham der diamanten, han har stjålet halvdelen af mit navn. På YouTube. Ja, SG. Han er ikke diamant, han er plateau. Plateau? Nå jo, fordi diamant, det er jo... Jeg er plateau, og jeg er 7. Ja, okay. Diamond, det er først. Det er det første 910, tror jeg. I løbet af 900 i hvert fald. Ja, det er noget der omkring. Jeg prøver at bombe ham. Nå, det var lidt af. Demoet. Hvad var det? Nej. Jeg prøvede at pinch. Men jeg prøvede at pinch for at se, hvad det blev til. Ja, okay. Han har sæson 12 bronze decal. Okay, du har. Hvis du har ramt det der, ikke? Demoet. Nice. Hvordan fik jeg ikke det sidste der? Jeg demoede ham. G-Fuel. Ja, G-Fuel, det smager super godt. Jeg er en fuld flaske af den lige ved siden af mig. Nice. Vi dominerer. Har han? Ja, jeg har. Lad mig lige se. Hvilken BM er det? Distortion? Okay, hvad var det for en own goal? Det var, prøv at se replay. Jeg prøver aerial, ikke? Og så kommer jeg til backflip. Men det var mig, der lavede own goal. Ja, men... Er det distortion er sgu da ikke en BM. Nej, men det ligner distortion. Så ikke det var. Så dissolve, eller hvad? Nej, det er ikke distortion. Er det ikke dissolve? Nice. Okay. Wow. Eller hvad? Hvad? Nej, hallo. Det er fandme træls, det der.
Nej. Op. Han kan ikke finde ud af Ariel. Nice. Nej. Jeg vil bare rank op til diamant i 2v2. Hvilken rank er jeg nu? Er jeg stadig i division 2? Jeg har været i division 2 i 5 gange i streg nu. Hvad sker der? Jeg er platinum 1 division 2. Og det bliver jeg bare ved med at blive. 25? Ja. Altså 25 MMR? Ja. Nej, 725. Altså, da jeg var i division 3, der havde jeg 660. 660. Lige nu har jeg 819. Nej, 700. Hvad? Jeg har 819. Altså overall MMR, eller hvad? Ikke bakkesmåt MMR, eller hvad? Nej, 2-2. 2v2, lad mig lige se min 2v2. Det er 722. Så jeg mangler 3 mere MMR til at... Skal vi stoppe videoen her? Ja, det kan vi da godt. Nå, men... Venner, tusind tak fordi I så den var shout-out til begge kanaler. Ja. Min Ja. kanal. Ja. Gå ind og subscribe. Ja. Husk at like, hvis du kan lide den. Så ses vi godt for mere. Ses næste video.